Nu skal du lige straks ud og køre. Er du spændt på det? Ja. Okay. Jeg kan kun ønske dig rigtig held og lykke, ikke også? Det er godt. Ja. Goddag. Goddag. Hvor lang tid har du kørt Speedway? Et år. Okay. Kan du godt lide det? Ja. Synes du, det er vildt dejligt? Ja. Okay. Skal du fortsætte med det, når du bliver lidt ældre, tror du? Ja. Okay. Skal du så have en større? Ja. Okay. Tak fordi jeg må forstyrre dig. Ja. Jeg går og laver sådan nogle små film. Hvad hedder du? Thea. Okay. Kan du godt lide at køre på sådan en? Ja. Hvor lang tid har du gjort det? Det ved jeg ikke, men jeg starter her i år. Synes du, det er sjovt? Ja. Kan du godt lide det? Ja. Okay. Skal du op og køre nogen, der bliver større, ligesom når du bliver større selv? Ja, ja, det tror jeg nok. Okay. Jamen, jeg kan kun ønske dig rigtig mange gange held og lykke. Tak fordi jeg må snakke. Jeg hedder Torkild, og vi laver nogle små hobbyfilm.
Og nu var jeg jo så heldig at fik lov at få en god snak med din lille datter, ja, der kører 50 kubik. Hvordan er det som familie at køre Speedway i dagens Danmark i 2016? Altså, jeg synes, det er sjovt. Det var svært, da de kom hjem og besluttede sig for, at de skulle køre Speedway. Men når nu er vi i gang, så er det jo blevet en hel tradition, og det er bare en hobby, hele familien er nødt til at dyrke for, at det kan lade sig gøre. Det er jeg ikke i tvivl om. Nej, sådan er det. Så fortalte du, at du har en søn, der kører 85 kubik, og han er i Fredericia i øjeblikket i selskab med din mand. Og du er så her sammen med din datter Thea. Ja, sådan er det. Vi er nødt til at dele os op en gang imellem for at få det hele til at hænge sammen. Og da 85'eren kræver lidt mere teknisk snille, så er det jo derfor, at din mand er med din søn, der kører 85 kubik. Det er faktisk sjovt, du spørger. Nej, det er det ikke, fordi det er mig, der er mekanikeren derhjemme. Men vi har en mekaniker med til Patrick, så, fordi at der bliver det sådan lidt for udfordrende for moren at stå og pille i. Så faren sidder i kørestol, så han er ikke så meget behjælpelig. Men det vil sige, at du har alligevel sådan nogle snille fingre, så du kan lave lidt mekanisk arbejde på maskinerne. Det er mig, der splitter PV'eren fuldstændig ad i atomer, og det er mig, der samler den igen. Det er mig, der vasker 80'eren, men når vi så sådan skal til at justere på noget, så har jeg mekanikeren indover. Okay, det må jeg sige. Det kræver virkelig et par gode skuldre for din tid af. Jamen, jeg har heldigvis også haft nogle rigtig gode lærermester. Vi er gode til at hjælpe hinanden her i Speedway-sporten. Ja, der er jo et helt unikt socialt sammenhold netop i Speedway-sporten. Uden tvivl. Vi føler hinanden som en stor familie, tror jeg. Det kan jeg vist godt sige på alles vegne. Det er ikke et øjeblik i tvivl om, for det kan man mærke. Det svinger jo rigtig godt imellem jer. Ja, vi har det rigtig, rigtig godt sammen. Og alle giver hånd, og alle giver knus. Så det er rigtig dejligt. Vi har det godt sammen. Det var der mange, der kunne lære noget om udenfor. Rigtig mange tak for ordet. Ja, selv tak. Men vi bruger jo mange timer herude, så det er klart, vi skal være glade ved hinanden.